Hej med jer. Jeg kan læse, at der er nogen af jer, der har problemer med at få vores nye spilspindervent til at fungere, så jeg prøver lige at lave en lille video, hvor jeg viser, hvordan det fungerer. Nyhedsbrevet er jo en mail, man får fra os. Den finder man her i indbakken. Kan åbne dem. Nu viser jeg det på en computer, men det er det samme på en mobiltelefon. Så er nyhedsbrevet, her er de historier, vi har lavet. Der kommer en lille artikel her, der handler om, at vi har lavet et nyt spil. Det er ikke der, spillet er. Spillet er nede i bunden af nyhedsbrevet, som man har fået på mail. Der går man ned i bunden og trykker på, og så kan man se, så åbner der et nyt vindue. Her skal man så skrive sin mailadresse. Og den skal vi bruge for at registrere jer, hvis I vinder, så vi kan sende en præmie til jer. Og så trykker jeg gem. Og bum, så kommer jeg ind i selve spillet. Og så kan jeg trykke her. Jeg klikker. 3 nitter. Der var så ikke. Men der står, jeg har 2 ture tilbage, så jeg kan faktisk spille igen. Prøver så at gøre. Jeg vandt heller ikke. Og prøver igen. Sidste gang. 3 nitter en gang til. Jeg får at vide. Desværre. Tak. Du har ikke vundet. Det var ærgerligt. Hvis jeg havde vundet, kunne jeg heller ikke vinde, fordi jeg er ansat i 3F. Så det gør ikke så meget for mig. Men prøv det. Held og lykke med det.